så utrolig dygtig i kontraspillet. Her til danske hold til kampen i dag. En enkelt ændring i forhold til besætningen i går mod Rumænien. Trine Østergaard har, som de var inde på i studiet, fået fri i dag og er erstattet i kamptruppen af spilleren med nummer 9. Det er vi klar til kampstart. Sidste EM-test, den sidste kamp ved Golden League, er sat i gang. Og foruden de tre før omtalte bagspillere hos Holland, så begynder man med Tamara Haggerty, tidligere Horsens-spiller på stregen, Zoe Springers, nuværende Nykøbing Falster-spiller på venstrefløj, og så er det endnu en af de store profiler, Angela Marlestein, der åbner på Hollands højre kant. Det er det danske mål, der begynder Anna Christensen med en redning. Og dansk hold, der spiller 7-6 i ankomstfasen fra begyndelsen. Og når det første pres så er overstået, løber Line Havsted ud. Anna Christensen vender tilbage i målet. Og det vil sige, at Danmark begynder med Mia Højlund, Helena Elver og Michaela Møller i bagkæden, Rikke Iversen på stregen. Elmer Halinsevic og Lige Maj Hårgaard på de to fløje. Oh, der var hun selv fri. God ting i Højlund. Med markering på passivt spil. Og den her gang gik Elver selv. Og det er jo lige præcis det her, hollænderne kommer med. Meget, meget hurtigt i... Oj, det er godt. Ja, jeg starter gæst. Jens van der Helm holder lidt for godt fat i Rikke Iversen. Vores nødvisning. Men det, som jeg var inde på, Holland kommer altså i den her både første og anden fase. De satte sig benhårdt de første 5-7 sekunder i hver eneste angreb. Ja. Og der går ikke lang tid før, de har sendt afslutningerne afsted. Det skal det danske hold altså være meget, meget opmærksom på. Og i dag bliver det altså Michaela Møller, der er første straffekastskytte hos Danmark. Konsekvent, og via hånden på Jakob Ten Holte. Og Mie Højlund, der altså får forsvarsminutter fra begyndelsen af kampen her. Og Danmark ikke skal praktisere to udskiftninger mellem forsvar og angreb. Og får lavet et frikast. Og det bliver også en af nøglerne at kunne ødelægge rytmen, så hollænderne ikke kan spille. Bolden hurtigt frem og tilbage, det er de rigtig, rigtig dygtige til også. Havsted driver bolden frem. Det bliver godt. Line Maj Hårgaard brænder. Men det er vel gynger og karuseller, fordi skulle Jesper Jensen vælge den stærkeste forsvarsopstilling, så begyndte han jo nok med Anne-Mette Hansen inden, i stedet for Mie Højlund. Lige præcis. Men Højlund er jo så tilvalgt angrebsmæssigt sammen med Helena Elver. Ja, og det er jo de valg, som man som træner hele tiden skal ligge og vurdere. Hvad får jeg mest ud af, og hvilke perioder passer det bedst? Og det kan altså være meget, meget vanskeligt at finde. Det, der er fuldstændig i vatter.
en stilling til Mia Højlund om ikke at holde fat i trøjen på Tamara Hagerty. Larissa Nusser fra et Holland foran 2-1. Ja. Michaela Møller stadig lige et skridt tilbage. Fløjte fejl mod Rikke Iversen. Den er ikke så korrekt i gang. Rigtig tilfreds, Rikke Iversen. Kan jo tale dansk med dommerne i dag. Jeg kunne bare kalde Thysen. Spurgte, så vidt jeg kunne høre, om hun så også bare skulle kaste sig rundt ned i forsvaret, så blev der dømt angrebsfejl. Ja, det bliver spændende at se, om hun gør det. Det er godt dækket, Rikke Højlund. Mest. Ja, så står det danske hold altså og appellerer til dommerne, at det er der altså ikke tid til. Hollænderne sætter spillet hurtigt i gang. Ej, det er godt dækket. Så vi springer snitter Line Maj Hågaard, der er dømt overtrådt. Lige præcis. Michaela Møller var lidt i tvivl. Ja. Det er godt, Mia Højlund. Ny straffekast og ny udvisning den her gang til Hagerty. Som det ser ud som om det danske hold bevidst går ned og angriber. Ja, det var det er Hagerty, der kommer ind. Det var top. Van der Helm, som de angreb. Højlund angreb. Og Hagerty så mod Norge i torsdags første to danske scoringer. Kan der pække efter straffekast. Eneste forskel er, det er Michaela Møller, der har scoret på dem. Og igen der er Ågaard. Og med udvisning til Tamara Hagerty, så skifter Holland velsagtens en dygtigere stregspiller ind. Nemlig Vipers-stregen med Ralf Frederiks, vi har her. Ja, ja, den bedste på den position for Holland. Ja, der kommer plads. Bare fortsæt. Og så er der vel straffekast. Ja, bliver generet i indspringet. Einstein står jo ja. I feltet. Men det skal hun jo markere noget kraftigere, Halilcevic. Hvis hun skal have noget ud af det. Godt kom til at springe ind for Meilstein. Du bare hoppet ind i en. Altså, prøver at undgå Meilstein. Rutineret. Og det er jo det her pres, de ligger hele tiden og flytter bolden så hurtigt. Kræver ekstrem bevægelse og ind imellem et dansk forsvar, som skal træde et skridt frem og lave et frikast for ødelagt rytmen. Den foretal 7 mod 5. Elver. Højlund over, den går lige akkurat videre til Halilcevic. Elegant. Omgang. Ja, presset, der bliver startet af Hauscher, skaber det her rum bagved til Frederiks. Meget aggressivt Hollands forsvar. Kaja Kamp
Anne Mette Hansen ind. Pausen til Højlund og Rik Iversen. Og Højlund skal altså lige ned og tilses hos fysioterapeut Mikkel Juler. Slog sin venstre hånd i den parade på Larissa Nusserfør. Nej, det skal vi have. Det er ikke flere skader. Nej, det skal det altså ikke have. Tredje gang på træværket. Det er en god redning. Og lige Anne Mette Hansen. Ja. Og springer start for det. Et dansk hold, som forsøger at også at sætte tempo ind. Koster altså nogle fejl. De er sådan lidt hakkende. Jeg sidder Mia Højlund. Og hun ser ikke så bekymret ud selv, gør hun det? Kommer lige sekvensen igen. Hun gik efterfølgende og forsøgte at rulle smerten ud af den der venstre hånd. Det ser ikke ud, som om hun bliver ramt på fingrene. Det var sådan med fuldstændig flad hånd. Ja, hun er okay. Husk det lov. Ja. Godt, Helena Elver. Det der. Marte Stein løber igennem feltet, der er overtrådt. Ja, bare kør på, Elver. Skaber overtallet igen. Line Maj Hårgaard med scoring til 5-5. Altså, Helena Elver, hun spiller jo charmerende håndbold. Fuldstændig, og ser jo med det samme, at der var et stort område, får vi her omkring Van der Helmer. Angriber ned i det rum og forflyttet den hollandske forsvarsspiller. Og så lave retningsskiftet, der skaber overtallet. Spiller de godt. Arne Stein finder plads. Ender man er kastet sig. Så det er et hollandsk hold, der lægger sin stregspiller over til Kaja Kamp. Danmarks venstre forsvarsside. Kamp var lidt udfordret defensivt. Seneste møde med Holland. Ja, fjerde gang på træværket. Uskarphed i afslutningerne, måske også fordi de danske spillere har så stor respekt for Ten Holte i det hollandske mål. Teknisk fejl. Og god nok. Det er altså fremragende set det her. Arlestein og redning af Anna Christensen. Og det var selvfølgelig Hauschers overblik, der fortjent ros. Danne Mette Hansen insisterer her på den her udligning. Masser af power. Og holder altså sin skudarm fri, selvom hun var hårdt presset. Så er der bødt i den hollandske bagkæde. Pause til Løj Sabing. Erstattet med Inger Schmidt. Vi tager bolden her. Ja, skal lige være klar på Radjenovic-finten. Kommer på ydersiden og scorer. Inger Smidt starter ind tilbage på det hollandske landshold efter at have meldt afbud til de olympiske lege i sommer. Nu er det så i stedet Kenny Dolfer, Hollands vigtigste forsvarsspiller, der har meldt fra. Vi ser på
en pause, få et hvil. Rigtig godt. Og klogt. Ja. Afsluttet Anne Mette Hansen. Og fremragende dansk angrebsspil. Anne Mette Hansen med første trykket, og så ind til Elver, der fanger et hollandsk forsvar i ubalance. Det er der, prøv at se, Frederiks, som suser over for at bakke op omkring Anne Mette Hansen. Kan slet ikke lave det retningsskift tilbage igen. Den har lidt så vildt læst. Det er godt returløb. Men altså et uskarpt dansk kontrafase. Og så får de holdt en vin ned i hovedet i stedet. Ja. Det er som om det ikke er 100% afstemt. Hvor løber de danske spillere hen? Og derfor så bliver der altså en lille smule forvirring. Og det koster de her tekniske fejl satset aflevering. Anne Mette Hansen. Så Højlund tilbage, og vi scorer igen fra Larissa Nusser. Den her gang er Højlund så inde som højreback, pause til Michaela Møller. Og der er Ågodt og William Hovgaard. Og jamen, det er jo fantastisk simpelt, og alligevel så utrolig vanskeligt i Elver bolden, og hun kan vinde sin direkte duel. Hagerty stormer frem og bliver i den grad sat af. Og det er en nydelse at se. Og et dansk hold, som angrebsmæssigt ingen problemer har med at spille sig til store chancer. Men forsvarsmæssigt lige mangler det sidste for at få afvist hollænderne, for at lave nogle flere frikast. Femte redning fra Anna Christensen. Ja, med lodder og trisser. Det tæller, ja, og det makker foran. Inden var det sådan lige ved at gå i stå. Angler sådan den helt rigtige rytme. Også i det her 7-6-spil, som Danmark praktiserer i ankomstfasen. Det nu så. Og Schalkerfert, der er spiller hos Holland, sidder her ved siden af landstræner Signal, klar til at komme ind. Der er spiller fra Horsens. God. Jo, den kommer. God bold fra Anna Christensen. Og elegant lagt ind af Halil Simic. Hun kender højden på loftet. Ud af en Anna Christensen, som tidligere Viborg-spiller. Den her skulle hverken have mere eller mindre. Noget lige frem til Halil Simic. Og et lille hul til Danmark. Godt. Spidt ind af Inger Spitz. Ja, bliver du bare derinde? Så går det i stå. Håndspillet. Tid og plads til at løbe ud. Susanne, lille tendens til, Peter, at de hollandske spillere overvejer, at det er Anna Christensen, der står ind i målet og afslutter højt. Og Anna Christensen, som også har en lille tendens til at falde. Ja, gå ned og tage dig.
ville også være mærkeligt, at de ikke havde forberedt sig i den hollandske lejr. Ja, det er en svær disciplin. Specielt når man er i pressede situationer og kunne have overblik til at sende bolden dernede, hvor man godt ved, at der er en lille svaghed hos målvogteren. Har man for vane at skyde sin vaneskud. Elver, ja. En gang til. Ja, og den her gang, der turen altså ikke går frem. Hagerty blev stående flat, og så hammer hun den bare ind. Og godt spillet. Fremragende aflevering. Hauscher træder frem igen. Og scorer til 11-10. I det, der vil være en rigtig god håndboldkamp. Super håndboldkamp. To meget velspillende hold. Ja, hvor er det fint dansspil det her. Og en udvisning. Det er Marcial Pervert. Ja, forflyttet spillet over til venstre side, og så kommer den her bak-bak-aflevering, der giver plads til Højlund, der bare suser ind i den. Får vi det her krydset i venstre. Anne Mette Hansen tager ikke noget plads, slipper bolden med det samme. Og med hensyn til lysten og viljen til at ville vinde det her, Peter, så er det vel også to landstrænere, der har kigget på et kommende EM-program og set, at hvis Danmark, Norge og Holland alle sammen holder deres favoritværdighed og vinder hver sin indledende pulje, så mødes Danmark og Holland i den sidste mellemrundekamp. Det kunne jo godt være en direkte duel om at komme videre. Kunne det sagtens. Og den betydning tager man selvfølgelig med ind i sådan en test her. Straffekast. Skubber til Hauscher. De får isoleret Kaja Kamp, som har udfordringer med Hauscher. Og havde læst rigtigt, men nåede ikke helt i vejen om Malesteins afslutning. Døndheim holder den ude. Som altså er blevet skiftet ind til en holde med en enkel redning. Og derfor helt logisk bænket. Altså er der ingen grund til at få Døndheim i gang. Ja, der er en godt fejl. Ja, Hauscher hæver kamp om kul. Men hollænderen siger, at hun har lige så meget fat i mig. Ja, måske havde hun en pointe. Lad os se. Ja, den var de vist ikke gode om. Ja, det er godt. Og selvom Elver faktisk selv var fri, afleveringen fremragende og godt, at Michaela Møller også får noget succes, når hun kommer på den her yderside. Det er jo decideret us Elbervisk. Ja, den var sjov, den der, Jonas. Kom, Radjenovic finden.
kommer med det hårde, hurtige tryk igen. Ja, og Danmark når ikke at organisere sig 100%. Nødt til at vende på 3 meter og orientere sig, hvor kommer præsten hen, og så være klar til at tage imod. Christina Eiberg i stedet for Line Havsted. Ja, der er hjælper. Ja, og hun er jo usikker, Hagati. Hun ved ikke helt, hvad hun skal stille op. Den smutter ind. Afslutningen fra Hauser. Og igen, hvad tog det? 3-4 sekunder, så har hollænderne afsluttet. Og det er jo i øjeblikket det, der gør, at hollænderne holder sig ind i den her kamp. Kommer så hurtigt mod et dansk hold, som er meget, meget velspillende, og specielt spilleren her, Helena Elver. Jeg kan sige, læner sig op af en udvisning. Ja, nogle chancer fået i situationen. Så det er bare om at fare ind i hovedet på hende igen. Og det kommer også til at ske, tror jeg. Kommer pladsskiftet, Elver ind og tager bolden med selv. Og laver angrebsfejl. Stod Rikke Iversen og Stine Eiberg. Ja. Ilsevic tager chancer og rammer altså ikke rigtig timing. Efter der er pladsen til Mejlestein. Ja. Men det er jo tilladt i det danske forsvarskoncept, at Ilsevic tager den højde Heiberg som stregspiller. Og succes i det her 7-6 kontraspil. Og med det, han er jo nødt til at vurdere, hvis man ikke får ramt den, så skal man jo ændre en lille bitte smule på Ilsevic, så hun rammer lidt bedre, eller træk lidt længere tilbage. Jeg føler, kan jeg ikke holde længere, Schmidt. Altså, de får for mange mål, hollænderne i øjeblikket. Dansk forsvar, som mangler sådan den sidste hårdhed, synes jeg. Lidt mere bid i taklingerne. Det er rigtig godt af Mia Højlund. Der har været store smil på dæberne ude på dansk bænk. Største delen af første halvleg, der nærmer sig sin afslutning. Danmark spiller for en to-målsføring igen. Jesper Jensen trykker på timeout-knappen, samtidig med at Halil Savic springer ind over.
Der er lige hurtigt 7-6-spil her med screen hjem. 7-6-spil med screen der. Kaja går ind der. Lille pres fra AM her. Tryk ned i det rum. Sæt min mand med i det område der. Kaja løber ud, okay? Ellers... Vi har pause på at hjælpe på opdagen her, den der blitz. Ja. Fordi de har lagt noget. Ja, der er to ting omkring de pause, vi kan tage pause også, men det der med, at vi først skal til at komme hjem til at starte med. Vores returløb er lidt lavt. Der skal det også gå frem af i vores tanke, når de så åbner her, og stregen rykker væk. Så må vi bare stå, Mika og Emil der. Kom, du må lige tage skridt i frem, for så er det meget nemmere at vurdere det næste. With remember a reminder. Elver quite low when they do Uranke and four serve strong side. Be extremely tight. We can be even higher and go more diagonal, especially around pivot. In attack, same this Dione here. The person who's here, Inge, do this really hard. Base pass. Go back and we go here. But you go back, we fall, Inge. Danmark over i en 7-6-version. Afslutningen af første halvleg. Mia Højlund får ingenting. Man spillede lige præcis det, som Jesper Jensen gerne ville have. Højlund alene. Ja, så var der lidt præcisioner, de sænker omkring forsvarsspillet også, som det er nødt til, at den danske landstræner gerne vil uddybe i pausen. Ja, og specielt, når de altså i returløbet. Danske hold bliver for flade. De er nødt til at træde skridt frem. Åh, det er godt reddet, Anna Christensen. God aflevering igen til Hanne Ilsevits. Det har været en dårlig bekendt for Danmark i første halvleg. Træmærket rundt om Tjernholte og Duindam. Du har talt, var det femte afslut? Det var fem. Og det er jo ikke fordi, de har... Ja, Duindam har to redninger. Til en holde en enkelt redning, så der er ingen grund til at placere dem så yderligt. Henrik Signal skal også lige nå sin timeout i første halvleg. Nu ser vi, de kommer med. Jeg tror, der er ikke så snart med at komme frem i tøjningen. Ikke mere end det. Fordi vi har meget godt styr på, men problemet er, at vi har for lavet, og så bliver opbakken lidt, man bliver i tvivl. Angrebsmæssigt, hvis vi får et angreb mere. Do your swing this go in. Open, swing it open, ja. Han vil sige, at han har de swing balls, og når vi gør, der kommer vi op over midten. Ja, okay. We can't, we need to go before time is over. Home running, doctor. Lille minut tilbage i en første halvleg, hvor det har været to hold, der gerne vil vinde det her. To hold med masser af tid til de bærende kræfter. Og spiller god håndbold. Altså, Holland spiller godt. Og udligner. Ja. Det betyder også, at Danmark når vores sidste angreb. Vi har 30 sekunder til at få sat det op. Helt godt. Åh, fint. Igen er det danske angreb. Og det er jo den opbygning over til venstre, og så bak-bak-afleveringen. Og Anna Christensen slutter første halvleg med sin 9. redning. Danmark, trods de mange redninger, kun til pause foran med en enkelt 17-16. Ja, lige præcis. Det har jo været et dansk hold, som har spillet rigtig godt, når de selv har haft bolden angrebsmæssigt. Det har været udfordrende, at hollænderne har spillet så hurtigt, og der er ikke blevet lavet nok frikast, spilstop, og derfor har det været forholdsvis nemt også for Holland at komme til mange, mange afslutninger. Med pausen vil jeg anbefale at gå ind på sporttv2.dk. Mange dueller, og det var det, nordmændene ændrede på, og så faldt Holland sammen.
Han er i gang med den ændring, at Sara Iversen, der ikke var på banen i første halvleg, begynder på den danske streg. Fortsætter med Elver Højlund og Hansen som de tre bagspillere. Halilcevic er overgået på fløjene, og så er der formentlig en helt anden halvleg til Altea Reinhardt, der har udløst Anna Christensen i målet. Fod på fra Lars Abing. Samme åbning. Nå godt rundt igen. Hansen. Højlund. Ja. Har jo så havde læst det. Ja. Lige tid op. Og en tempo, hun kommer med. Så vi springer. Ja. Og det her, det er jo utrolig klogt forsvarsspil. En højre hånd, der angriber derovre fra. Meget vanskeligt ved at spille bolden hele vejen over til modsat bak, og derfor hauser jeg op og stjæler den der. Igen. Ja, der er startkast. Helena Elver vinder sin duel. Ja. Serverer for Annemette Hansen. Så er der legeteam for Andrea Aagert. Sender duel der modsat. Score sikkert. Danmark foran igen. Det er også i det danske forsvar, hvor Eiberg og Havsted nu dækker op i midten sammen. Det bliver det frikast til Hauser. Man kiggede han over derovre. Var det ikke den... Er trøjtræk på Hagerty? Ja, det tror jeg. Ja, de har lige talt om det. Dommeren har Eiberg imellem. Så han havde opmærksomheden rettet mod det. Ja. Men det er, ja. Man kunne jo selv vælge, om det er Eiberg eller Sejjursen, der skal have det. Hørte du, Jesper Jensen? Ja. Fortæller lige dommerne, det er altså Holland, du skal kigge efter, ikke også? Og hvor var hun fri, hun er slet ikke på mål. Men den her gang har Jesper Jensen altså en pointe, og Havsted siger det også derinde nu. Hun bliver simpelthen holdt væk. Se, du ved, at jeg er faktisk ikke med her, Hagerty. Der er sørger for, at Havsted ikke kan flytte sig mod venstre. Det er godt spillet. Det er godt spillet. Fanger du opmærksomt øjeblik i det hollandske forsvar? Jamen, og som jo også forsøger at tage noget af farten ud af Højlund, og derfor løfter op Abing. Og det giver altså plads ned under. Så går Holland op og smider bolden væk i overtal. Videre. Elver slipper den altså. Perfekt her.
så slår hun sig også i sekvensen. Og en sammenstød. Og så bliver udvist. Man ramler ind i Hagetti, der ligger her. Og det er Hauschers skub, der gør det. Den her gang forsøger Holland med en klubduel. Jarotan Holte og Andrea Ågaard over for hinanden på startkast. Og så overplaceret Ågaard. Men altså, hun har ikke haft nogen redninger. Der er ingen grund til at placere dem så yderligt. Så Danmark fuldstændig i kamp kommer spurtende ind. Når akkurat ikke på plads, springer sig ud af det. Super 6. Helt om i scoring. Ja, når lige ind. Altea Reinhardt. Ja, de står altså stadigvæk og hiver i trøjerne. Dansk hold, som taber dueller. Alt for mange dueller. Og derfor så bliver Holland altså ved med at hænge på. Der er brug for en strafkast fra til Reinhardt. Den kom der. Ja. Sådan. Altså er Reinhardt. Og Danmark stadigvæk i overtal. 15 sekunder. Kan så putte ind. 7-5. Den skulle Kaja Kamp ikke have rørt ved. Og Lars Abing. Som forærer Danmark bolden. Det var et indspil til Sara Iversen. Som var helt fri derinde. Men det kunne Kaja Kamp af god grund ikke se, at hun havde ryggen til. Det er godt flyttet videre. Sarius, ja, fremragende dansk ankerspil. 3-4 afleveringer. Og i scenen sætter hinanden vanvittigt godt. Men Holland kommer nemt til mål. I har set på plads. Hauschers har slået sig. Ikke noget hjem. Hansiewicz får fat. Hold dem igen. Og de spillere, Danmark skal have fat i, den ene af dem, det er altså Nusser, som driver gæk med det danske hold i øjeblikket. Hauschers også. Abing løsner ikke et skud. Gengæld laver hun fejl her. Ja. Så skal der ro på. Det bygges op igen. Højlund skal ind. Pause også til Annemette Hansen. Det bliver Helene Kindberg. Den løber ind nu. Tre små raketter i den danske bagkæde.
sige, det er en hård takling. Det koster udvisning. Hun forstår ingenting. Ja, det er, man skal ikke tage fejl af Tamara Hagerty. Det er en forholdsvis klein stregspiller, men hun kan altså sine tricks. Ja, det kan hun. Og det så vi altså også, da hun spillede for Horsens i den danske liga. Fik rigtig mange udvisninger. Nyt forsøg overtalt 7 mod 5. Ja, Kindberg når ikke at få rigtig fat. Ellers havde der været straffekast. Lidt hakket dansk overtalsspil. Skidt dansk overtalsspil, vil jeg sige. Og det starter for Døgn, der. Altså. Og det bliver lidt for hektisk. Og hvis det danske hold kan flippe bolden, der fire gange rundt. Altså, det er et hollandsk hold, som virkelig jagter fløjene, der sprinter rundt. Der vil det hurtigt komme på glat is. Det vil jeg have fundet. Dansk straffekastskytte. Jesper Jensen står og kigger lidt rundt. Tid går. Også den hollandske udvisning. Nu kommer Michael Møller ind. Det tog for lang tid. Alt for lang tid, det der. Meget konsekvent af Møller. Men den helt store udfordring for Danmark, det er defensiven, som ikke sætter tacklingerne ordentligt. Så kommer med til EM hos Holland. De har ikke samme kvalitet som Nusajer. Men får sluppet bolden. Fortsæt, Højlund. Pas på dig selv. Ja. Ja, det var en af de ting, som de også har snakket om inden. At hvis du trækker dig, så er det skaderne kommer. Højlund, hun trækker sig ikke her. Lige ved at faktisk også at tage et skridt for meget. Den holder tilbage i målet. Hårdt. Og præcis nok, 23-21. Dansk hold, der skal passe på, at de ikke bliver alt for defensive. Så er det, de kommer til at arbejde for meget fra side til side. Den får Mariel Frederik skravet op. Stor kvalitet, Havsø. Ja. Kæft skyde ind. Ja, der var ingen slinger i valsen. Skal lave frikast.
Godt Reinhardt, altså også godt fordelt af Jonas Hauser. Og det er jo derfor, at de skal komme ud og lave det her spilstop, så de kan organisere sig. Det er et dansk hold, som står og sådan og er helt rundtosset. Og han siger det her, de bliver for flade, og derfor så står dansk forsvar som vinduesvisker derinde. Inger Schmidt trækker den godt væk. Og det der, det handler jo om, at hele den her fireblok bevæger sig en halv meter længere frem. Holland er ikke til at slippe af med. 23-23 midt i anden halvleg. Godt fået videre. Kom det første skud på Lois Abing. Var det det tredje? Ja, du tæller ikke så godt, men her i det gør jeg ikke. Du er ikke matematik mere, vel? Ja, en gang imellem. Uha, trækkeslever. Spillet ind. Elver. En periode, hvor Danmark sådan kæmper lidt en lille smule mere med det. Angrebsmæssigt. Og Michael Møller slider på sin overtrækstøj i øjeblikket. Den bliver lovet af og på i et væk, for hun skimmer skudt straffekast. Nærmest konstant. Og det er fordi, hun er god til det. To mål tvøring igen. Danske hold, de bliver altså spillet på kryds og tværs. Og var det godt. Og Mia Højlund. Altså, hans spil er god. Man kommer Frederiks til scoring igen. Jamen, og får lov til at lave det her løb. Ned under Højlund. Og Line Havsted kan, skal så, altså så forsøge at genere den timing, hun har. Alt for pæn. Godt nok taget nogle tæsk og nogle dueller, Helene Elver. Hun prøver så lidt. God spiltid, angrebsmæssigt for Danmark. Pause til Mia Højlund. Anne Mette Hansen vender tilbage. Og så rækker jo sådan et på stegn. Ja, han ligger og søger, og jeg tror også, han ligger og søger, hvad kan fungere defensivt. Ja, opspillet fejlede absolut ikke noget.
De får hele tiden sluppet boldene videre. Altså, det er dansk hold, som er... Ja, vi bliver havstet for det skub her. Men vi må også give holdet, at de spiller god håndbold. Det gør de, og de er dygtige til hele tiden at lade bolden gøre arbejde. Men det er jo det, danskerne, når de står dernede, skal forsøge at få slået i stykker. Og det kræver altså, at der er en spiller, der tør, eller alle sammen tør, at træde et halvt skridt længere frem. Så bliver det nemmere at ramme de hollandske angrebsspillere og lave det her frikast. Men konceptet i det danske forsvar er vel ikke at træde for langt frem? Nej, men i øjeblikket der er det et hollandsk hold, som fuldstændig splitter Danmark. Du siger, at det er dansk forsvar, der skal gå på kompromis med sig selv. Nej, jamen det går ikke noget med at gå på kompromis. Vi hørte Jesper Jensen, han vil jo også gerne have et dansk hold. Det er jo ikke noget med, at de skal ud og ligge ude omkring præmiddagen og ændre den struktur. Men det handler om de her små, vi har snakket om Norge, der hele tiden ændrer bitte små ting. Og det er det, det danske hold skal kunne formå for at ændre kampens rytme. Den slippes videre. De forbandede stolper. Jeg er opgivet at tælle nu. Så lige på omgangshøjde igen. 26-26. Vi nærmer os de sidste 10 minutter. Slippes. Ja, det er altså godt forsvarsspil. Og det, der er så godt, det er, når den hollandske bak Hauser begynder at trække op. Ja, så kommer Dekker altså med. Hele tiden ser de. Ej, ja, der frikast, dem bliver taget ud af hånden på Rik Iversen. Det så de ikke. Kontramulighed i stedet, tænker Schmitz. Og i overhældet er Altair Reinhardt. Vigtigt tidspunkt at hive sådan en op. Det er lige her igen. Regiosen har noget kontrol over den der. Det kommer i kategorien for pyt, når Reinhardt gør det her. Værre. Redning fra Dundam, der er opsamling. Halilcevic og Rik Iversen, hvis man kan blive enige. Man kommer jo med en rigtig timing, Kindberg. Den skal bare i mål. Jensen tegner. Forbereder måske en time-out. Dem har der ikke været nogen af endnu i anden halvleg. Godt ældre, ja. Han ændrer forsvarsstrategi nu med danske landstræner. Årsgrupper Kari Kamp frem i et 5-1 forsvar. Og det gør han jo for at få noget mere bevægelse. Og det stiller endnu større krav til de danske backs. Men med succes fra starten. Og det er godt kastet. Han har Talinsevic. 120-26. Plus også på igangsætningskontoen til både Anna Christensen og Altair Reinhardt. Meget. I dag blev udkast i dag. Virkelig gode i den disciplin.
virkelig god testkamp for det danske landshold, det her. Ej, man kunne se det. Jeg kunne se det allerede, da hun fik bolden. Kommer Radjenovic find. Og det er jo det her, man skal kunne. Ej, det er jo lige et drabkast. Lige nu er jeg mest bekymret for dit blodtryk. Ja. Jeg lever mig en lille smule med i denne håndboldkamp. Så har jeg et minut til at trække vejret nu. Time out fra Jesper Jensen. Vi løber lige hjem i 6-0 til at starte, og så bliver vi stramt efter. Og vi lige er Michael og Karen, og vi er altså ned som træer. Det er ikke så vigtigt. Og så går vi frem efter, okay? Men vi ligger fast i fællet. Så for rigtig tæt, så for folk gøret. Og vi er helt store overtaget. Karen ligger ved. Det er ikke også mæssigt. One at a time, and one action at a time. We can do a swing first, then we have really wide attack. We move this defender here, so we go towards, so she will be here, about here. Then we do this fast, we can go here, one against one, or we can go here, one against one. Nu må vi tilbage, har en timeout der til sidst, så hvis det rigtig spidser til. Vi ender justerer lidt omkring det danske returløb. Forsvarsspillet. Elver med ansvaret for at sætte det her op. Og den ender forstyrrer. Ah, de læser jo spillet godt, Hauschler. Specielt dygtig til at bryde rytmen. Men så tager Elver sagen i egen hånd. Spiller fuldstændig fantastisk. Så er der mulighed for en dansk tremålsføring. Og det vil jeg kalde et hul. En mammutføring i den her håndboldkamp. Møller, Højlund og Elver. Vinder det. Uden succes. Han kommer ikke. Tremålsføring. Lige godt. Havsted. Går lige i fingerspidserne på det indspil. Og når Elver ligger og duellerer, så skal hun kigge efter Halilcevic, når hun går til sin egen venstre side. For Dækker ligger hele tiden og forsøger at fange den aflevering, som kommer over mod Mie Højlund. Møller. Over. Tilbage til Michael Møller. Strafkast. Vi har diskuteret, gjort det også i studiet, hvad den her danske bagkæde skal hedde. Jeg foreslår H&M. Helene. Helene er Højlund og Møller. Så er du tilsætte Hansen og Helene Kindberg. Frygtelig masse hår.
kom så Hansen. Sikkert. 30-27. Der var den. Plus 3. Afsted. Ja, der trænger til et godt dansk forsvar. Og der kom et spilstop. Slog hun sig. Ja, Afsted klar igen. Der er fod på. Ja. Den rammer der Frederiks først. Og den får lov at beholde bolden. Opfærdelig forsvarsarbejde, Michaela Møller. Som var klar på signaturfinden fra Inger Smits. Det er en kompassivt spil. To afleveringer tilbage. Hauscher gør det selv. Ja. Det er fanget fuldstændig. Står nærmest sådan helt på hælene, Højlund. Kom afleveringen hele vejen ud. Åh, et præcist. Dejligt præcist, ja. Lop af Halilcevic. Rigtig Havsted sidder altså for behandling på den der venstre hånd lige nu, mens Larissa Nusser løber igennem. Ja, det er håndled. Ja. Ej, altså, det kan ikke blive ved det her. Men det er... Christina Jørgensen, Simone Petersen. Ja, men det her, det er, Havsted. Det er den venstre. I sekvensen her, hvor hun ligesom får... Ja, hun sidder fast. Ja, bredt sig hånden rundt inde under Nusser. Ja. Vi krydser fingre. Vi kigger på bagefter. Ja. Nu skal vi lige have gjort det her færdigt. Højlund. Et dansk scoring nu. Det vil godt nok lune. Højlund udfordrer. Ågert, Michaela Møller, der var lige ved at være plads. Elver. Der var ikke noget plads. Der er startet kast, og det kring i feltet. Altså, der var jo ikke noget plads. Alligevel, så finder hun pladsen, Helena Elver. Dundam bliver stående i målet, Michaela Møller tager frem fra Danmark. Nej! Overlægger omsamling. Og dansk frikast. Hun er lukket. Den her håndboldkamp. Ja, jeg får en chance mere. I det her angreb. Elver dirigerer lige Kaja Kamp på plads. Og danskerne har selvfølgelig god tid. Lilsevits aktiveret. Elver. Tiden går. Den er god ved Danmark. 69 sekunder tilbage. Snart markering på passiv spil. Ja. Elver. Højlund. Højlund. Øj. Flapperslangen. 32-29. Og Holland tager timeout. Ja. Men Danmark kommer til at vinde den sidste kamp her ved Golden League. Det kan de ikke lave om på. Overhovedet ikke. Klasse scoring af Højlund. Bare lige til den sidste, vi scorer, så vi kan køre række i næste sidste score, når vi armen begynder at komme op, og begynder at køre på herovre. Kyl, hvor vi har hænderne. Op i røven med, hvad der sker. Kom over med overtal her. Lad en gå ned i det rum der. Lad en blive stresset af arme her. Overfald og kom frem. Bare lige gå ind og gør det. Op i angrebet. Sammen igen.
banen. Hvis ikke de går offensivt, så vil vi gerne have tre bagspillere plus Kaja til at arbejde. Fløjene sådan holder nogenlunde dybde, eller vi arbejder hernede. Vi samler alle bolde op. Vi får lov angrebsmæssigt. Samme igen som før. Elber ned der. Går ned i Mensa. Går den vej lige. Kommer den vej rundt lige på ydersiden. They play it by one. We will take the seventh in. Put pivot here. Return pass. Move out. At the same time, this player moves here. And we come in with the seventh player. Et minut, så har de danske landsholdsspillere fri de næste to døgn, inden de onsdag morgen mødes i lufthavnen for at flyve til EM. Ah, godt, det bliver efter en rigtig, rigtig god testturnering, en meget, meget fin landskamp mod Norge torsdag aften. En stor sejr, hvor man sparer kræfter mod Rumænien i går. Og så bliver der spillet igennem i dag mod Holland. Og Danmark vinder. Slutter her med redning fra Altair Reinhardt, så Holland får en mulighed til. Men de kunne vel ikke, det danske landshold, have ønsket sig meget mere af de her tre kampe? Overhovedet ikke. Er to rigtig gode kampe mod Norge, hvor de blev presset maksimalt, og altså også i dag mod et velspillende hollandsk landshold. Fem sekunder. Abing sætter punktum med en reducering. Men Danmark vinder 32-30 og spiller en god landskamp. Og en god uge uden Sander Toft, uden Louise Burgaard, Mette Tandborg, Katrine Heindahl og Christina Jørgens. Det gjorde de, og jeg hæfter mig specielt ved det danske angrebsspil, som var det, der var det allermest positive. Et sted, hvor Danmark tidligere har haft udfordringer, men det er med Helene Elver i den styrende rolle. Et sprudlende dansk landshold, som spiller charmerende håndbold, hurtig håndbold. Og tilspiller sig kolossalt mange chancer. Så du er blevet tryg i EM over, altså? Altså, jeg er lidt mere utryg ved defensiven, og det er jo noget, jeg har været helt tryg ved i rigtig lang tid. I dag udfordrede Holland med det her hurtige spil. Der fandt Danmark aldrig den rigtige højde. De fik ikke ødelagt den hollandske rytme, som gang for gang overspillede det danske forsvar. Det er super, super flot. Jeg tror, det skylder Viborg Stadion her et par nye mål, for vi har skudt flere stolper i stykker, tror jeg, men... Jeg synes, der var nogle kollektive ting, især defensivt, som jeg godt kan. Jeg tror, vi har en procent at gå på. Jeg er vild med intensiteten, jeg er vild med det engagement, spilleren lagde i det. Og så kommer der fejl en gang med, når man spiller mod de bedste. Og det er godt at vinde, og mange gode ting, synes jeg. Tak. Okay. Og indtil det her gruppen lige. Helena Elver fortjent kåret til kampens spiller. Hvad betyder det for Danmark at tage til en slutrunde med en spiller, der er så velspillende, som hun er i øjeblikket? Det betyder alt, at der er noget, som folk kan læne sig op af. Altså den selvtillid, hun udviser, kommer også de andre til gode. De har en, de kan kigge på, og de ved,